Godmorgen, folkens. Der starter der simpelthen en ny dag. Det er en dag som ung entreprenør. Den er rigtig rutine. Starter altid ud med at børste mine tænder, gå i bad, tage noget tøj på, og så noget mad, hvis jeg når det. Så skal jeg ud på badeværelset. Jeg plejer faktisk at bruge Sendium, by the way. Men nu er det Colgate den her gang. Så er det tid til at komme i bad. Jeg har også lidt travlt nu, så nu skal jeg skynde mig ind på kontoret. Fordi der står en masse spændende ting på agendaen i dag. Jeg er altid typen, der regner med at kunne sove lidt længere, end jeg egentlig kan. Så jeg er altid lidt travlt om morgenen. Afsted. Du starter morgenen ud med kaffe. Jeg startede ud med sådan skyer. Og jeg ved ikke, hvornår jeg købte det. Jeg så, det var inde i køleren, så sådan fair nok. Der var blåbær, der var skyer. Det var en måned gammel, det der. Nej, det smager helt fint. Og vi skal noget meget spændende i dag. Ja, vi skal noget rigtig spændende i dag. Start helt ny kunde. Helt ny kunde. Og også lidt en ny branche, som vi ikke har haft så meget erfaring i endnu. Ja, vi skal nemlig opstarte Telmore, som er et, hvad kalder man det, det er jo mange ting. Teleselskab. Jeg lød dumt der. Teleselskab. Vi får Carlos over lige om lidt, og Leonora, som er 2 creators, der skal være foran kameraet. Mig og Lasse skal være behind. Vi har ligesom planlagt 10 videoer der, som vi var igennem. Og så den største faktor er jo, hvordan vi får solgt en masse abonnementer. Det er altid spændende, når man opstarter sådan en ny kunde. Det er sådan virkelig det, jeg føler, jeg får kigget af. Det der med at bygge hele universet for bestemte profiler. Og så kan man jo ligesom trial and error derfra og prøve at se på, hvordan man kan forbedre content. Men jeg tror, det vigtigste af det hele, det er ligesom i hvilken som helst ting, du laver i dit hverdagsliv, det er at prøve nogle ting, se hvad der virker, køre videre med det, og hvad der ikke virker, sortere det væk. Og det er egentlig det, vi gør hver gang, vi også bygger nogle cases inde hos os med kunderne. Vi ser på, hvad virker ikke, og så går vi selvfølgelig videre med det, der virker hver gang, og prøver noget nyt for at opscale det positive, det virker hver gang. Skal vi prøve at gennemgå nogle videoer, der vi kan igennem her? Første video, vi skal ud på noget voxpop. Vi skal ud og spørge folk, hvor meget skærmtid de har fra den sidste uge. Jeg tror, der er mange, der har en høj en. Skal vi se din... Skal vi lige se min. Det ligger på 4 timer og 3 minutter i sidste uge i gennemsnit. Vi kører video idéerne igennem, og så hvem spaner creators er der. Nå, vi er i gang. Der skal køre shoot. Hvordan skal vi starte ud? Vi starter ud med, at lige nu kan du få Telmore Play mobilabonnement til kun 49 kroner på green screen. Det kunne også være fedt, at vi prøver at switche sådan lidt. Skal vi prøve det? Så der er en, der starter ud til at starte med. Jeg tænker, Carlos er oplagt. Du har prøvet det før, så du kan lige vise, hvordan vi gør. Det var sådan en Superman. Superman! Det er godt, det der. Det kan bare være sådan excited, sådan glad, du. Ja, 100 bare sådan. Lige nu kan du fortælle mig Play mobilabonnement til kun 49 kroner den første måned. Helt uden binding. Ja, vi prøver lidt forskelligt sådan. Lige nu kan du gå til More Play mobilabonnement til kun 49 kroner den første måned helt uden nogen binding. Det er f***ing godt det der, Carlos. Lige præcis. Sådan den tone, det synes jeg er godt. Lige nu kan du få Telmore Play mobilabonnement til kun 99 kroner den første måned. Helt uden binding. Så godt. Hvordan er det at være i gang med første shooter? Det er altid en fornøjelse at være sammen med Naturlig Branding. Udover det lige har smidt mig i en pink muscle fit t-shirt. Vi får lige skudt lidt på green screenen her. Og Lasse, du er simpelthen ham, der står for scriptet og det hele. Der er nogen, der skal holde styr på tropperne. Det er der. Nå, men det vi skal til nu, det er faktisk bare lige at få taget lidt LinkedIn-billeder, fordi at det er vigtigt at ligesom også at huske at brand det materiale, man fører ud i verden. Så vi er i gang med en god content-dag, men det er også vigtigt at formidle det. Det er hvad der egentlig vi laver for at gøre os mere attraktive for, at vi kan få nogle nye potentielle kunder, og dermed at vi kan vækstberode. Så nu har jeg mulighed for at bruge flere streaming-tjenester og have fri data til mobil i stedet. Hvordan går det selv? De første 5-6 videoer er done. Så mangler vi kun 4, og det er ude på strået. Men nu skal vi have noget mad, for vi er sultne. Det her jeg glæder mig til. Det er højdepunktet hver gang man er på shoot. Det er, at man lige skal ud og have lidt mad. Lidt mad.
Når jeg ser en crispy chicken bowl, det er fandme en af de ting, jeg godt kan lide ved at være en ung entreprenør. Og det her, det er altså den rigtige side. Hold op, du lige vil vælge det hele. Noget af det fedeste ved at kunne skabe sin egen hverdag, være ung, bla bla bla, det er at møde søde nye mennesker. De sidder lige derovre. Øj, så smiler de. Men det der med at arbejde inden for marketingbureau og sådan, det er jo et meget ung miljø, vi er i hele tiden. Meget. Så er det fedt, at man får ligesom et bredt netværk, som man både kan bruge, når man gerne vil ud og fest, og i byen, når man hygger sig, fordi det gør vi også, selvom vi er entreprenørs. Men i og med, at jeg startede på noget, jeg selv føler, der gav mening for mig, så møder jeg også de personer, som er i det samme omgangskreds. Det samme interesser. Og når du deler samme interesser, så giver det hele bare mening. Så husk på at starte op på noget, der ligesom giver mening for dig i første omgang, og så skal du nok møde de rigtige personer undervejs. Og det er dem, du deler rejsen med, og de mennesker, du møder undervejs, der skaber historien. Jeg har bestilt en ordentlig crispy chicken bowl. Oppa! Så kommer han. Kan vi lige få en close? Han bliver helt i guffehumør derovre. Han bliver helt i... Der er fandme meget kylling her, by the way. Og det er juicy. Vi gør det her hver gang, ikke også? Nu vil vi lige få spist, og så vil vi gå videre med dagen. Det her, det er i hvert fald et rigtigt TikTok-bureau. Så er vi i gang med at danse. Og så går du i gang. Så er vi ude at skyde. Fortæl mig, vi skal ud på strået nu. Er du klar, Carlos? Born ready. Hvad med dig, Leonora? Det bliver så godt. Jeg har simpelthen alle scriptsene med her, som vi kører, hvis vi kører 3 videoer herudfra. Nu har vi kørt de første 7 videoer. Vi skal ud og spørge, hvad for ens yndlingsfilm er. Hvad fanden er jeres yndlingsfilm overhovedet? Det er... Madagaskar. Madagaskar, no cap. Jeg vil faktisk sige, at mit yndlingsserie, det er faktisk Squid Game. Mainstream. Fordi den handler om så meget med, hvordan menneskeheden er, hvordan man skal være over for hinanden osv. Black Mirror. Black Mirror. Det er det eneste, jeg sådan har grindet. Så blev vi done. Klasse. Tæl mig play er i hus. Nu venter der hårdt arbejde. For Lasse. God for det. Leonora, come on, Nat. Come on. Vi fik faktisk lige at vide, at der er en ny kunde, der starter op, som er Mofibo. Du sagde drengen til mig lige før. Som om vi ikke havde travlt nok i forvejen. Faktisk blevet chefet. Så starter Mofibo faktisk også op nu, som er en lydbogs streamingtjeneste. Så det er også en kunde, vi glæder os til at få startet op. Det bliver så fedt. Dog. Nu starter du hårdt arbejde. Så er det rigtig hårdt. Får vi lige flække mig sådan lige. Min favorit, det er fandme cola. Hvad med vindruer? Er det din favorit? Folk, der kan lide vindruer, og de siger, det er deres yndlings. Det forstår jeg simpelthen ikke. Nu har vi fået skudt de 10 videoer der. Nu skal jeg sidde med noget Starbucks, som også er en af de nyeste kunder. Vi kommer til at starte op. Der er ikke kommet op på den kanal endnu. Så der skal jeg sidde med idégenerering, forberede 8 idéer, så det hele bare spiller til, når vi starter op i næste uge på tirsdag. Når jeg skal ud på shoot sammen med Bistrup, som er en anden freelancer, vi har på holdet. Og så står til sidste del af dagen på, må vi se, om det bliver til et længdeopslag, eller hvad fanden det bliver, eller hvad fanden det lige bliver tid til med YouTube. Nej, fitten. Det er også en god mulighed. Faktisk også en mulighed. Alright, han kommer ind med endnu en sådan lolly. Den er god. Så slog klokken 6. Det betyder, at jeg er kommet lidt bagud med Starbucks idégenerering. Hvad kan man sige? Lige nu er jeg i gang med at dele ud af hele min hverdag til jer. Altså jeg prøver at vise jer både bagsiden af medaljen og den succes, man ligesom også kan få på vejen ved at forfølge sin egen drømme og bygge en virksomhed, man er stolt af. Det kræver benhårdt arbejde, og i og med, at man også gør det med andre personer, så det er vigtigt at tage stilling til, hvad andre de føler. Lige pt, der har jeg arbejdet hårdt på at få de første vlogs ud til jer. Jeg elsker at dele min hverdag ud til jer, for I ligesom kan se, hvad fanden der egentlig foregår, i og med, at jeg gerne vil inspirere nogle af jer derude til at forfølge jeres drømme. Og det betyder, at jeg har mødt en lille smule modstand på for eksempel min partners vejen med, at det er svært for dem at se, hvor lang tid det egentlig tager de ting, man gør, hvis de sidder med nogle andre ting, og ikke vil have, at jeg fjerner fokus fra forretningen. Deres største ønske, deres hjertebarn er jo hele forretningen. Mit største hjertebarn og hele mit ønske er jo også forretningen. Og i og med, at jeg har det hjertebarn, og jeg deler den vision sammen med andre, så ønsker jeg at give det videre til jer. Når jeg arbejder med så mange forskellige typer virksomheder, der laver jeg det branding for dem, og det er ligesom deres univers, jeg opbygger. Men det kan også bare være sindssygt rart at få mit eget univers, hvor jeg kan få lov til at dele det brand, eller den vision, som jeg ligesom prøver at forføre ud i verden, og det budskab, jeg gerne vil sige. Jeg tror, det jeg prøver at sige, det er, at vi alle sammen har hver vores drive, og det vi har på hjerte og gerne fortælle. Det er vigtigt, at vi støtter op omkring hinandens drømme. Hele dagen har været fucking fed i dag, og den er fortsat også mega fed, men den er også hård, fordi at man skal forholde sig til så mange ting. Nu skulle jeg lige pludselig til at forholde mig til noget. En opgave, som jeg ikke havde tid til at forholde mig til, men nu skal jeg prøve at finde tid til at forholde mig til den. Og så skal jeg rykke det andet. Nu skal jeg lige pludselig sidde her på kontoret til klokken 9 i aften, før jeg kan nå at komme hjem. Det vil sige, at jeg mødte ind fra klokken 9 til 9. Det er bare live, men jeg skal arbejde 12 timer i dag. Og samtidig vil jeg gerne vil have en lille træning ind. Fucking hårdt, men det er fandme også nice. Jeg glæder mig til at komme ind hver morgen, bare fordi jeg ved, det er det her, der er the shit. Og det er også okay at glæde sig til at komme hjem nogle gange. Det gør jeg lige nu. Bundærligt. Jeg har ikke nogen at komme hjem til. Altså sådan... Skal du hjem til mig, bro? Jeg er ikke bare hjem til dig, bro. Kom her. Lad mig komme hjem til dig.
Husk at subscribe. Ja, by the way. Husk at subscribe, hvis du kan lide, hvad du ser indtil videre. Kom det lidt. Lad os køre videre. Vi må se, hvad dagens ellers står på. Nu tror jeg, at jeg skal koble hjernen fra. Måske en lille træning og komme tilbage ved kontoret og se, hvad der foregår. Ja tak, nu skal jeg spise den her sådan lidt færdig. Jeg har lige fået lavet lidt mad her. Okay. Oppa. Okay, det ser godt ud. Så er der del med mad. Vi er faktisk begyndt at få lavet sådan meal prep boxes her. Og der er der faktisk en god grund til det, fordi i stedet for, at jeg skal til at bruge min tid til at lave mad, når jeg kommer hjem, så får vi det lavet. I stedet for, at Lasses kæreste, som meal prepper de her boxer til os, der selvfølgelig koster det en del at få outsourcet og få lavet sin mad, men det er også samtidig med til at give en sindssygt meget energi og mindre bekymringer i hverdagen, når du får lavet maden, så du kan fokusere på de ting, du kan skabe mere værdi på. Min største værdi er at kunne lave content til virksomheder. Så i og med, at jeg ligesom får de her meal boxes, giver bare super god mening. Jeg får al det næring, jeg har brug for. Jeg kan ikke tænke over det, mindre bekymringer og tid til det, der ligesom virkelig rykker i forretningen. Men varm. Jeg vil eddermame gerne lige have fundet en træning, inden jeg begynder på idégenerering fra Starbucks. Nu vil jeg lige få nyt det her. What? Ja tak. En halvanden times træning efterfølgende. Det gav mig lige lidt mere energi. Nu er klokken 20:48, hvilket vil sige, at jeg regner med at bruge det sidste aften på at få fikset det Starbucks, som skal sendes afsted inden. Det er 5 i der. Men det her, det er altså bare virkeligheden. Jeg er stadig på kontoret her på den her tid, mens mange af mine venner og kammerater, de hygger ude i byen og nyder den danske sol. Men tingene, de ordner ikke af sig selv. Og husk på, jeg tror noget af det vigtigste er, at hvis du gerne vil prøve på at skabe en succesfuld virksomhed, eller prøve at komme derhen af, det er evnen til at kunne modstå fristelser. Hvis du lærer at master det mind, så kommer du rigtig langt i livet. Fordi det er de små fristelser. Det handler om at vælge med omhu, hvad for nogle kan du undvære, og hvad for nogle kan du ikke undvære. For eksempel at være sammen med min familie i weekenden i sidste uge, hvor jeg farede min lillebrors studentergilde. Det er faktisk en af de oplevelser, som jeg ikke kan undvære, fordi han betyder jo enormt meget for mig. Og det er en af de ting, jeg prioriterer. Evnen til at kunne prioritere de rette fristelser. Det tror jeg, det er noget af det vigtigste. Mine knæ, de er så lidt dårlige. For jeg lige flækket de sidste idéer her, så vi forhåbentlig kan komme hjem og nyde lige det sidste af dagen med roomie-hygge. Nu har jeg fået noget energi. Det gav mig lige et frisk pust til, at jeg lige kan tænke lidt mere klart igen. Husk på, at hvis du sidder stok på et tidspunkt og føler, at du ikke kommer nogen vegne, så prøv lige at koble hovedet fra og så vende tilbage til tingene igen. Det hjælper mig sindssygt meget. Ikke så meget sniksnak. Vi skal i gang. Så nu er vi endelig done med dagen i dag. Den er altså 22:59. Og det er også crazy, at klokken er så mange af jer stadig sidder her, men det er seriøst. Altså, det er seriøst en rigtig dag. Jeg har prøvet så vidt muligt at fremvise min hverdag, hvordan den kan se ud og realistisk. Nogle dage ser så sådan her ud, andre dage har jeg selvfølgelig også tidligere fri. Er jeg smadret nu? Ja, sådan fint nok. Jeg skal i hvert fald hjem og sove nu, før jeg kan være klar til i morgen i stedet, fordi der sker også nogle spændende ting her. Selvom lige i mødelokale, jeg skal lige have en ny lokation. Jeg tænker, I er ret træt af at blive ved med at se mig sidde det samme sted hele tiden. Men noget, jeg er rigtig meget drevet af, det er konkurrence. Og det tror jeg, jeg har hørt, der er nogle folk, der ikke har konkurrencegen i sig lige så meget. Der er andre, der er mere drevet af sådan, det, de selv opbygger. Men jeg tror, det jeg har fundet ud af, det der driver mig, det er konkurrencen. Og nu skal jeg også bare hjem i putkassen. Måske lige have en lille bid mad, inden jeg går i seng. Men det her, det er i hvert fald sådan en dag som ung entreprenør kan se ud. Men uanset hvad, håber jeg, at du vil smide et kæmpe fedt like og subscribe, fordi det vil eddermame betyde mega meget for mig. Det er med til at give mig motivation og blive ved med at lave de her ting for at prøve at inspirere en eller flere af jer derude. Ellers er det gerne for en. Vi ses forhåbentlig i næste video. Ses folkens.